Thy til København. Jeg synes, det var en god oplevelse, men jeg vil sige, om søndagen, der savnede jeg at være hjemme hos mine forældre. Altså, hvorfor skrive det nok en dobbeltmål? Og så det der med, at man ikke kan tage ud til godt markedsmøl. Altså, det er for mig virkelig bare nok, ikke? Altså, og det synes jeg, der er ikke det samme nærvær. Der er ikke de samme gamle mennesker, man sådan lige kan mødes med. Det savner jeg lidt.